Når I har lukket ind i Moodle, så ser det cirka sådan her ud. Så kan man jo starte med at skifte sprog til dansk, og så klikke på KUC. Og når vi skal oprette et spørgsmål i spørgsmålsbanken, så sker det hernede. Hvis I ikke kan se det, som jeg kan se her, så er det måske, fordi I har en forkert rolle. Så skal I bare skifte til lærer. Hvis man har studentrollen, så kan man ikke få lov til at oprette spørgsmål. Så jeg går ind i spørgsmålsbanken, og så kommer vi ind her. Jeg har lavet nogle mapper, og I kan se, der ligger en mappe for matematik C, som er inddelt i forskellige emner. Der er også allerede en for matematik B, men så har jeg også lavet en sandkasse, som I kan bruge. Men I kan jo lige se, når man kommer ind her i standard for KVUC, så ligger der faktisk allerede noget, som nogen har lavet. Det kan man jo også kigge lidt på. Men jeg starter med at gå ind i sandkassen, og så vil jeg oprette et nyt spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at oprette et spørgsmål, som gik på at aflæse fordoblingskonstanten i en eksponentiel funktion. Nu skal jeg så starte med at vælge spørgsmålstypen, og da det jo er et virus-quiz-spørgsmål, jeg vil lave, så trykker jeg her på virus-symbolet. Og der er så et antal virus-quizzer, jeg kan vælge imellem, og jeg tager den, der hedder short answer, som er en type, hvor man besvarer quizzen ved at skrive et facit, en besvarelse. Næste. Så kommer jeg ind her i Moodles quiz-værktøj, og der skal jeg lige skrive navnet. Der kan jeg jo, I behøver ikke tænke så meget over navnet i den her omgang. Man kan også sagtens ændre navnet efterfølgende. Så nu skriver jeg bare noget med at aflæse fordoblingskonstant. Og så skal vi have selve spørgsmålet. Så det kunne jo være noget med sådan. Så skal vi selvfølgelig også have tilknyttet en graf. Det kommer lidt senere. Jeg scroller ned, indtil jeg kommer her til noget, der ligner virus-symbolet. De her gule mærker med kvadratrod og sådan et tandhjul her, det er virus-værktøjet, man aktiverer. Så jeg klikker her. Og så kommer jeg ind i virus-værktøjet. Og der er fire faner her. Den starter med korrekt answer. Altså her skal jeg så skrive mit korrekte svar. Nu vil jeg lige skrive koden først, før jeg gør det. Men lad os lige kigge lidt igennem her. Der er blandt andet også nogle input-metoder her, hvor jeg kan fortælle, hvordan det input-felt skal være. Om det skal være med fuld editor, eller om jeg bare kan nøjes med et simpelt input-felt. Jeg hopper til variables, som er det sted, hvor man skriver koden. Og der har man brug for Java. Så kommer jeg ind her. Der er nogle forskellige faner heroppe. Nogle værktøjer. Og det gule område her, hvor der står variables, det er der, man skal skrive sit lille program, sine koder. Og jeg vil jo gerne få tegnet en tilfældig eksponentialfunktion, voksende eksponentialfunktion, tegnet grafen for den, og så man kan aflæse fordoblingskonstanten. Så det er jo nærliggende at sige, okay, nu vælger jeg konstanterne A og B tilfældigt. Lad os bare starte med det. A skal vælges tilfældigt. Sådan. Jeg har brugt den kommando, der hedder random, som når man skriver det på den her måde, så beder man om at få lavet et tilfældigt tal fra 1,1 til 1,9 med trinværdi 0,05. Det vil sige, at der bliver genereret tal 1,1, 1,15, 1,2, 1,25 og så videre op til 1,9. Så det var min A. Så skal jeg også have en tilfældig B, og det kunne måske være smart, hvis det var et heltal, så er det lidt nemmere at se skæringspunktet på aksen. Der bruger jeg også random-kommandoen, men i en lidt anden form, fordi nu beder jeg bare om at få et tilfældigt heltal mellem 1 og 5. Så har jeg faktisk min funktion. Den kan jeg så definere f af x. Det skal nemlig være b gange a i x. Sådan.
Og så får jeg brug for at beregne fordoblingskonstanten t. Og det skal jo så være en brøk med logaritmen. Sådan. Og nu skal jeg så bare have printet grafen for f af x. Og det gør jeg med kommandoen plot. Og da jeg skal referere til billedet bagefter, så indfører jeg en variabel d for eksempel, som skal indeholde plottet. Sådan. Det er sådan i korte træk, den her kode, første udgave af den i hvert fald. Så kan jeg jo lige tjekke ved at trykke på det lighedstegn, der står herude til højre, om der er noget galt. Hvis der var noget galt herinde i koden, en syntaksfejl eller et eller andet, så ville der blive markeret med en farvet firkant. Kan man så se, det kunne I ikke se, men der blev faktisk også tegnet en tilfældig graf her. Sådan. Så er der et område her nedenunder det gule variabelområde, og der kan man teste sine variable. Det vil sige, nu kan jeg jo lige se, det kan jeg gerne lige vil se, hvordan ser min funktion ud. Så trykker jeg, jeg måske også gerne lige have en værdi af fordoblingskonstanten. Og så trykker jeg på det her lighedstegn. Og så kan jeg se, nu er der altså en omgang, hvor a og b har fået tildelt tilfældig værdi, og så jeg har min funktion og tilsvarende fordoblingskonstant. Og hvad I ikke kunne se, det var, at der faktisk også lige blev lavet en graf, der svarer til den her funktion. Sådan. Ja, lad os prøve at se lidt på det. Så skal jeg altså nu, når jeg skal tilbage, bruge, at jeg skal referere til store t, det er min fordoblingskonstant, og lille d, det er min graf. Så jeg går op her i correct answer. Og så trykker jeg, at den korrekte svar skal være t. Det er ikke nok at skrive t, man skal lige skrive hashtag t. Man skal altid have det her hashtag før variabelnavnet, når man refererer til sine variable. Sådan. Der er noget om validation her. Det kan vi lige springe over i første omgang. Jeg trykker på accept. Så kan man se her, at svaret er blevet sat ind i svar 1. Det vil sige, at det er det korrekte svar. Det angiver jeg ved at skrive 100% her, at det er det korrekte svar. Så kunne man også, hvis man kunne forudse nogle forkerte svar, kunne man jo også gøre det. Der var måske en mulighed, at man kunne forestille sig, at nogle kursister ville tro, at de skulle aflæse skæringspunktet med y-aksen. Og skæringspunktet med y-aksen, det var jo b, så nu refererer jeg til b ved at skrive hashtag b. Og den skal, hvis der er nogen, der giver det svar, så skal de ikke have nogen point. De skal tværtimod have at vide, at det er forkert. Du har bla bla bla. Jeg prøver at forklare, hvad fejltagelsen er. Det sidste, jeg mangler i den her omgang, det er, at jeg skal lige have grafen ind også. Og grafen, jamen det var jo variablen d, så det må være hashtag. Sådan. Ja, så vil jeg lige se, hvordan min quiz ser ud. Går ned i bunden og trykker gem. Så er den her. Og så er der nogle små ikoner her. Det første, det bruger jeg, når jeg skal redigere. Der skal jeg ind lige om lidt at redigere. Og det næste, loopen, det der ligner en loop, det kan jeg bruge, når jeg skal afprøve quizzen. Så det gør jeg lige her. Så her kommer det op, der bliver tegnet en graf, og nu skal jeg aflæse fordoblingskonstanten. Og så skal jeg skrive den her. Ja, lad mig lige se. Det er godt nok lidt svært at aflæse fordoblingskonstanten her. Så det må vi have lavet om. Det kan jeg lige tjekke med at vise de rigtige svar. Så er svaret 2,31. Det er jo komplet umuligt at aflæse sådan en fordoblingskonstant. Så vi bliver nødt til at lave lidt om i vores kode, sådan at fordoblingskonstanterne bliver lidt pæne tal. Og jeg bliver også nødt til at gøre noget ved koordinatsystemet her. Det er alt for svært at aflæse.
Og en tredje ting, jeg bliver nødt til at gøre noget ved, det er det her indtastningsfelt. Fordi jeg har jo ikke brug for alle de her redigeringsmuligheder. Jeg skal jo bare indtaste et tal. Så jeg lukker forhåndsvisningen, og så går jeg ind i Rediger. Og så går jeg ind i Iris. Det er hernede. Man kan se, at den er flere steder. Det er sådan set ligegyldigt, hvilken en man klikker på. Det er i bund og grund den samme. Sådan. Nå, det der er nemmest at gøre noget ved, det er indtastningsfeltet. Fordi lige nu er det Viris Editoren, man har valgt. Så jeg klikker bare af, at det skal være en simpel tekst-input-felt. Så er den klaret. Så lad os gå ind i koden her og se, om vi kan reparere lidt på, at tallene bliver lidt pænere. Og der er det altså generelt en god idé i den her type opgaver, at man starter lidt bagfra i sin quiz og siger, okay, hvad er det for nogle resultater, jeg vil have, og så genererer dem tilfældigt, i stedet for at generere funktionen helt tilfældigt. Så nu vil jeg altså starte med at generere fordoblingskonstanten tilfældigt, altså mit resultat. Så det starter jeg lige med. Og hvad for nogle værdier kunne det være smart at vælge der? Det kunne være nogle hele tal og måske halve tal. Så 1 og 1,5 og 2 og så videre og måske op til 8. Det skriver jeg. Ja, så her har jeg altså skrevet, at det skal være hele tal, eller det skal være tal mellem 1 og 8 og med trinværdien en halv. Så skal A altså ikke vælges tilfældigt mere. Nu skal A beregnes på baggrund af fordoblingskonstanten, så jeg skal have fat i en rod her. Den tiende rod af 2. Og B kan godt stadigvæk være en tilfældig heltal fra 1 til 5. Og den her skal slettes. Sådan. Og det næste, jeg skulle rette, det var, at jeg skulle lave lidt om i koordinatsystemet, så man bedre kunne se. Så jeg indfører en ny variabel, jeg kalder S, som skal indeholde oplysninger om koordinatsystemet. Og så bruger jeg en funktion, der hedder plotter. Og i plotter, der skal man angive, hvilket punkt, der skal være centrum for koordinatsystemet, og hvor bredt og hvor højt koordinatsystemet skal være. Så her har jeg altså angivet, at koordinatsystemet skal være 12 enheder bred og 12 enheder høj, og vi skal centrere i 3,5. Ja. Og så tror jeg faktisk lige, at jeg vil skrive nogle kommentarer i min kode. Det er altså generelt en god idé, når man laver sådan lidt programmering, at man lige kommenterer sin kode. Det kan jeg lige vise, hvordan man gør. Så jeg vil starte med en kommentar her. Gå ind i Edit og vælger den her, så indsætter jeg nemlig kommentar på den her linje, og jeg kan skrive noget om, sådan her, vælg tilfældig værdi for t fra 1,5, 2 og så videre op til 8. Så tror jeg også lige, at jeg indsætter en kommentar her, før plot og plotter. Ja, så lad os afprøve det her. Så jeg trykker accept, og så skal jeg lige ned og trykke igen, og så kan jeg prøve den her. Sådan, det var bedre. Jeg ser, at svarfeltet er bedre, og kan jeg aflæse fordoblingskonstanten. Jeg kan godt se, det her det er 3, og fordoblingen det er op til 6, og det kan jeg godt se, det er 2,5. Ja, den er god nok. Så kan jeg jo lige teste. Hvis jeg nu starter forfra her, så får jeg det samme spørgsmål igen. Så nu kan jeg jo prøve at svare anderledes på det samme spørgsmål, jeg lige har besvaret rigtigt. Og jeg kan jo for eksempel prøve at svare, at det er 3. Fordi der havde jeg jo lavet en respons på det. Ja.
Der har jeg så fanget her, og jeg kunne jo skrive lidt mere om, hvad der var gået galt. Så når man vil teste sine spørgsmål, eller afprøve sin quiz lidt mere her, inden man publicerer den for hele verden, så kan man gå ned her og sige question. Så nu trykker her, så kan jeg se, at der er rigtig mange. Der er faktisk helt op til 100. Starter ved 1, slutter ved 100. Og det er fordi, at Moodle, sådan rent teknisk, så laver Moodle 100 forskellige quizspørgsmål ud fra det, det jeg har lavet i Viris. Så selvom Viris-quizzerne kunne give anledning til flere tusind forskellige varianter af spørgsmål, så er det altså kun 100, der bliver genereret i Moodle. Og det er så blandt de 100, man skifter tilfældigt. Så der er 100, og 100 er det samme som rigtig mange. Så når man skal prøve en anden kombination af de tilfældige tal, så vælger man bare et andet udgangspunkt og trykker Start again with these options. Og så får man en ny opgave, som man kan prøve. Og jeg lukker, fordi det ser pænt ud. Ja, det var en kort gennemgang af et simpelt eksempel. Og så vil jeg bare ønske god fornøjelse med Viris-quizzer.